Hej allesammen, og inden jeg starter denne episode af min episode med Kajemote, jeg vil lige sige, at den video, jeg sponsorerer, laver nogen. Jeg kan virkelig recommende deres hjemmeside, som hedder Ark Magazine. De sælger nogle dejlige jakker, tote bag og sådan meget forskellige også bukser, sådan mange forskellige ting, og også huer. Så jeg har fået lov til at få en af dem. Hvis jeg kan finde ud af, hvordan jeg kan både putte det i videoen samtidig, så vil jeg have gjort det. Men jeg vil virkelig komme med et stort forslag med at søge deres hjemmeside op. Og sige, at det køb nogle af deres varer. Det er rent faktisk nogle rigtig dejlige varer, de har fået. Jeg har prøvet denne hue sådan en enkelt gang, fordi det med den varme, der er lige nu, jeg tror ikke, det er en god idé at gå ud med den udenfor. Men ja, jeg vil sige, det er en rigtig flot vare. Men ja, tilbage til episode med Kajamunden. Jeg håber, I nyder den. Hej alle sammen, og velkommen til endnu en episode med Lutzen Term Kajamode. Det er den næst sidste episode, før sæsonen er færdig her. Så det betyder nu, hvis I ikke har fulgt med i episoderne, så ligger vi lige nu på fjerdepladsen. Med en potentiel kamp om Champions, eller vi er med i Champions League kampræset. Som jeg sagde også sidste episode, jeg tror ikke vi kommer med i Champions League, men jeg vil gerne ind i Europa League. Rivero, han kan være en interessant til den vinge. Ja, lad os se her. Arsenals hold, lad os håbe vi godt kan slå dem. Let's go. Lad os begynde her med kampen mellem Luton Town mod Arsenal. Aubameyang plus. Hvad så her? Oh boy. Gabriel Jesus, godt fundet over til Saka. Kom ud af der til Arsenal. Men hvad? I'm sorry, what? Der er ikke straffespark. Jeg synes, det er tyndt, det der. Og guld kort. Altså tyndt. Lad os se her. Saka mod De Gea. De Gea tager den! Oh, why, det er vigtigt, det der. Godt fundet til Aubameyang denne gang. Yes, denne gang scorer han. Lige i slutningen af halvlejen mod sit gamle hold. Og Aubameyang jubler selvfølgelig. Fordi Arsenal spiller jublet foran ham. Når han var i Chelsea i virkeligheden. Så det var ikke rent med, det kunne have færre Aubameyang jubler. Og havde været meget sjusset foran Arsenal-fansene. Som du kan høre, jeg er slet ikke Arsenal-fan. Vi slutter første leje med en føring på 1-0. Dejlig måde at slutte første leje på. Vi begynder med anden halvleje, og jeg tjekkede Charles. Han er ikke skadet længere, så det er en god ting. Prøv at holde den her, come on. Oh boy, oh boy, oh boy, oh boy. Justin. Oh, Justin, det er ikke... Oh my god. Phil skulle lige for kick off. Jeg lækser. Du skal ikke tro, der er noget. Og Saka når den lige præcis ikke. Og så slutter vi min 1-1 sejr. Det er du uafgjort, sorry. Det er rimelig ikke så dårligt igen. Jeg tager mig glæde med en uafgjort 1-1. City vandt. Det er vigtigt. Ja, ved du hvad, vi kører med det hold her. Oh boy, lad os så vi godt kan slå det her United-hold. Let's go. Lad os begynde kampen her mellem Luton Town mod Manchester United. Romantic kindness. Vi bliver nødt til at spille mere stille og roligt her i den her kamp her. Okaya. Justin. Det er ikke det bedste. Oh boy. Rashford. Nej, det er ikke godt. Oh boy. Nkunku. Nej. Det her. Nej, Justin. Oh my god. Det her igen. Jo, han er næsten at droppe ham. Kane er så overfor. Over til Pierre-Emerick Aubameyang. Aubameyang skyder. Mateus, okay, interessant. Første mål med for United. Lad os se her. Og mulighed til Manchester United måske. Mulighed og mål. Oh god. Og det skal McTominay.
Det er ikke en god start for os der. Det er virkelig ikke en god start. Oh my god, Rashford flækker bare min højre bak. Oh boy. Bruno til Rashford. Og 2-0. Oh my god. Det er ikke en god start her. Det er virkelig ikke en god halvleg. Rashford gør 2-0. Hvordan er de nede på 8. og 9. pladsen? De burde være med i top 4. Men igen, det kan også være på grund af skader. Rashford har 17 mål i 30 kampe, mand. Oh boy. Okay. Indkast til os. Nej, det er virkelig godt presspil. Og denne gang lykkes det ham. Han kom forbi Guedo, kan Kainz gøre det hele vejen? Nej, jeg sigtede... Oh my god, jeg sigtede efter Aubameyang. Finder også til Chamberlain, rammer Mateus, og så nu... Lad vi have godt taklet. Oh my god, man. Godt taklet, godt taklet. Firmino. Åh, det var ikke det bedste af mig, det der. Det var ikke det bedste. Åh, oh boy. Åh, oh boy. Godt taklet. Slutter første leg med en battle på 2-0. Det er ingen god ting. Åh, oh boy. Åh, oh, Antonio lige sætter Anthony. Åh, oh boy. Nej, du laver sjov. Endnu en skade på min venstre side igen. Oh my god. Oh my god, jeg er så glad for, at vi henter vores unge talent. Han kommer til at pakke op venstre vinge. Elsker du dommer. Come on. Mulighed, oh boy. 3-0, dejligt. Ja, vi får røv, min venstre kant. Og jeg mister den der, dejligt. Så frustrerende. Var ikke det samme der, hvor du skal med Zaha? Oh boy. Nej, godt taget det her. Åh, oh, jeg har så ondt, David det her, men han gør så meget for mig lige nu. Hvordan er de ikke i top 4? Jeg taber 3-0 til dem. Jesus Christ. Godt taklet. Chamberlain. Justin, tilbage til Chamberlain. Firmino. Aubameyang, yes, let's go. 3-1. Oh my god. Gælder det som mål nummer 2? Hent bolden. Hent bolden, Aubameyang. Måske kan vi få os en lille comeback. Mål i 31 kamp. Nej, åh, Lukaya takle. Åh, 4-1. Åh, det er min fejl. Konsol Rich Nielsen. Rich Nielsen, oh my god, man. Jeg har været med for at røve den her kamp. Og det mod United igen. Og det er ironisk, og lad os håbe, at ikke Antonio er skadet for 6 måneder, fordi jeg putter ham til salg. Lige meget hvad. Sæson nummer 2 så nu. Mulighed til Manchester United, Bruno. Okay, Bruno. Ja, jeg synes, porten kommer ud på højre kanten. Sidste par minutter. Okay, det vinder. Det mener du ikke? Okay, okay, du hætter den lige ud til hjørnet. Dejligt. Godt blokeret op, det kan jeg tage den. Justin.
Oh my god, du skal prøve. Rashford over for Justin. Godt taklet. Oh, boy, United har bare domineret os. De har bare været et bedre hold. Nej. Kan den bold gerne stoppe med at gå tilbage til dem? Josef Poulsen. Åh, det er rigtig godt set, Firmino. Okay, Malasia. Du kan bare få lov til at nå den der. Åh, bagud. Vi tager 4-1. Åh, boy. Det var noget af en nederlag, det der. Hvordan er United ikke i top 4? Åh, Liverpool vandt. Åh, skønt. Ja, det er det, jeg gør. Okay. Lad os håbe, vi godt kan slå det her West Ham-hold. Vi skal slå dem, hvis vi er stadig med i det der race for Champions League. Ja, let's go. Luton Town. Vi begynder på kampen her fra London Stadium mellem West Ham mod Luton Town. Og der er mange bobler lige nu. Rhys Nelson, oh my god, for et mål, mand. Sikke en start her. Nå. Og det er hans tredje mål. Og jeg vil sige, mange af de kamper er blevet skiftet ind, så jeg vil nok sige tre mål i sådan 5 starts, tror jeg der. Måske lidt mere. Godt taklet. Åh, Rhys Nelson. Okay. Tom Davies prøver at skyde, men bliver lige blokeret. Tom Davies. Åh, det lykkes ikke rigtigt. Firmino. Oh, Areola får den igen. Og bare mere. Oh, Areola. Får den lige der. Åh, nej. Mulighed til West Ham måske. Mulighed. Mulighed. Åh, der må. Der er en sinne udlignet. Jeg forstår ikke, hvorfor. Okay. Okay, spillet vil ikke lade mig være Sergio Ramos. Fantastisk, det kan. Selvfølgelig. Selvfølgelig. Jeg elsker, hvordan jeg tager den. Og så spil. Okay, West Ham får en 2-1. Dejligt, dejligt spil. Jeg elsker det. Okay, Luton Town, har I lyst til at spille til hinanden, eller? Bro, det er West Ham. Nu tager jeg lige en slapper her. Det er West Ham. Min ord på mig. Hvor mange redninger har Ariol lige lavet den her kamp? Og Bamiang, endelig! Jeg har brug for at vinde den her kamp, så det er derfor, jeg gør det. Godt mål af Bamiang med din 35. Premier League mål. Vi begynder med en halvleg, og vi er står 2-2 her på London Stadium. Mod West Ham, og forhåbentlig med en sejrsmulighed i sigte. Now, oh boy, oh boy. Okay. Så vi har en kindness her. Okay, der får taklet op.
Reece Nelson again. Åh, godt lavet cutout her. Okay. Aubameyang, there we go, 3-2. Det er det, jeg har brug for. En Aubameyang-mål. Nej, jeg gør det ikke, Sikkert mål for Pierre-Emerick Aubameyang igen. Oh boy, Golovin. Nej, giv mig ikke tid. Åh, fantastisk reddet igen. David De Gea igen, den spanske målmand. Og West Ham lige ud igen. Avgard kan skurte. Okay. Men ved du hvad, jeg vil ikke engang brokke mig, fordi min backup højre bak kan skyde selv og gøre det samme. Så det er kun fair. Dommer har det. Åh, jeg selvfølgelig er der frisbak til. Minut til Aubameyang, denne gang ja, han har scoret igen. Selvfølgelig scorer han igen. Let's go, 4-3. Sidste 10 minutter, det. Rivero, godt klidet. Rigtig godt klidet til Chamberlain her. Kommer han lige på Mento. Areola med, og så har vi lukket den. 5-3, let's go. Jeg vidste ikke, at det var Areola. Jeg troede, det var endnu en Luton Town-spiller. Jeg forstod ikke, hvorfor han ikke bare gik efter bolden. Han løb op i siden og var sådan, nej, jeg kan godt nå den. Jeg ved ikke, om jeg måske skulle have spillet til den her, men jeg tænkte, det var Mento med et open mål, pretty much. Jeg ved ikke, det er, han står i ben med, ved du er. Det er lige meget den ting, jeg har med nok score på. Han havde 5 minutter med, jeg tænkte lige, han er open mål. Dårlig ben, helt frit mål, ingen chance. Og derfor har jeg tænkt, ja, der er mål der. Og det kan måske give os Champions League-pladsen her. Godt taklet. Eller Europa-pladsen, sidste 20 sekunder her. Og vi slutter med en 5-3 sejr. Åh, hvor er det her vigtigt, mand. Og Aubameyang med et hat-trick. Selvfølgelig er det en Aubameyang hat-trick. Og lad os se resten af klubberne. Ved det ikke rigtigt. Just a couple of questions for you. Ja, lad os se her. Igen, jeg vil også sige, at jeg gav 5 minutter, fordi at jeg ikke lige begynder at panikke her. De er stærkere med ham. Ja, det er jo bare mere en nedskald, det der. Perfekt, og lad os se her. Er det stadig den chat, der med... Åh, nej, dejligt. Stærkt spillet. Jeg vil sige, du spillede rigtig godt den kamp der, Nielsen. Og så nu har vi altså... Luke Freeman har skiftet til Young Boys. Okay. Igen, jeg ved godt, det er dårligt. Jeg kunne have fået lidt penge. Jeg ved godt, du får undgået situationen i fremtiden, men hvad hvis jeg ikke har penge til det? Så Luke Freeman er officielt skiftet, yep. Må lige tage den rapport igen, Wait a minute, what? Så hvorfor? Det er fordi, han har mindre løn derfor. Endnu en talent. Jeg afviser dig. Så det er bare jer tre lige hurtigt, jeg har. Men ja, desværre jeg er blevet nødt til at gå med bare det der. Det er så ikke til, at jeg kan ikke hyre dem. Men ja, jeg slutter episoden af her. Vi ligger stadig på 4. pladsen lige nu.
Men med tre kampe tilbage, hvem ved, vi kan enten være sikker klassifikation til Champions League. Lige nu er City vundet, de har allerede vundet titlen City, så det er sikret. Arsenal, vent, 2 sekunder. 66, 69. De skal vinde. De skal vinde alle deres resterende kampe, mens vi skal tabe vores sidste 3 kampe. Og den ene af dem er mod Liverpool. Så selv hvis vi får 2 uger gjort, er vi med i Europa. Europa League. Så det betyder så, at lad os se, hvem er så med i nedrykningsfar lige nu? Det er stadig, ja, Bournemouth er primært rykket ned nu i det her stadie. Teknisk set er det stadig med, men det kræver selvfølgelig, at de skal vinde 2-3 kampe i streg. Brentford også som 25, og så er det Brighton, som også er i kamp her. 29-32. Everton har sikret sig Premier League. Og det betyder så Sheffield United, Brighton, Brentford og Bournemouth. Alle kæmper om pladsen. Men ja, det var det for det episode. Jeg håber, at nede i den video, så sig et like, subscribe til kanalen, hvis I er her. Og husk at trykke på den notifikationsklokke, og jeg får set en rigtig god dag.